Hej og velkommen til den her video. Det her er vores første dag. Ja. Jeg hedder Elias, og min mor, hun hedder Christine. Og i dag så skal vi blindsmage. Det går ud på, vi har nogle 4 forskellige slags chokolade, altså man kan også gøre det med alle mulige forskellige ting. Og det kommer vi også til med lidt andre. Den her den er lige til tape. Ja, og det har du ligesom her. Og så står min mor, hun blander den der. Vi har hakket dem i små stykker, så de ligner hinanden. Og så kan man ikke, man kan ikke se. Og så står det, hvad det er nede i bunden. Ja. Og nu vil jeg gå hen til døren, så skal min mor blande den også, end hun har gjort. Ja, jeg blander. Så. Er du klar? Jeg er klar til, at du blander. Hvad bytter vi? Sådan blander jeg. Så min nok til at se, hvad det bliver. Sådan der. Må du ikke tit? Sådan der. Nu må du godt komme. Og så skal vi så, uden at vide, hvad det er, så skal vi gætte, hvem vi synes, der er den bedste, og hvem der er hvem. Ja. Så skal jeg sige, den chokolade tror jeg er guldchokolade, eller den der, hvad stod der? Budget. Ja. Budget, eller den her. Bøllesport eller Marabou. Ja. Ja. Skal vi prøve? Skal vi prøve med den her? Nu står de sådan her. 4 stykker. Nu kan jeg Okay, så tager vi næsten den her inde. se. Starter vi med den derinde? Og så skal vi se dine pointer, hvordan de synes, vi synes. Okay, så tager jeg en af dem her. Nej, nå. Vi skal gøre det samtidig. Nå. Mhm. Marabou. Tror du, det er Marabou? Det kunne godt være Marabou. Og den er dejlig i hvert fald. Den Er er den også sød? ret sød, og ikke så mange kerne. Ja, støtter ikke. Nej. Nej, nu smager den ikke bare. Nu smager den ikke Marabou mere. Vi kan prøve den næste. Skal vi prøve den næste? Men jeg vil lige over og hente noget træk, hvis der er lige til den. Så er Elias på vej retur med noget vand, så vi lige kan skylle munden imellem hver smagning. Nå, skal vi prøve den der? Jeg prøver lige den Kan du her. lige få fra? Nej, den er her. Til at se op i hjørnet. Og den her smager helt anderledes. Prøv at smage den der. Mor, den starter lige på fra. Ved du, hvad sjov smag? Ja. Ja. Den tror jeg godt, jeg ved hvad er. Jeg kan bedst lide den første af de 2 i hvert fald. Tror du ikke? Nej, det tror jeg. Den tror jeg er på shitten. Ja, det tror jeg også. Og jeg smager sådan lidt. Nam. Nam. Ja. Og den her, skal du smage den? Nej, du har stadig noget. Det der. Du skal lige skylde. Nam. Så. Den tror vi godt, vi kan købe. Den var du glad for? Jo. Okay. Nam. Hold da op. Mælkeagtig. Ja. Hold da op. Hvad er det? Det ved jeg ikke. Hold du. Hey, skal du skylde? Det er sport. Den er den sidste der, det ved jeg godt, ikke? Nej. Det er lidt sport. Det er riddersprogen. Ja. Det der er guld. Det der må næsten være guld. Jeg ved det ikke. Og jeg har kamomyl. Okay, ved du også, hvad for en du skal lide? Jeg tror, jeg bedst kunne lide den her. Og hvad er det, synes, I kan se den? Kamera. Den her. Er det rigtigt? Jeg må lige smage igen. Ikke så mange stykker af. Så sæt den der. Ja, den er den. Jeg tror, så den her. Ja, jeg kan godt smage den her. Du til den der. Vi til den anden. Nå. Ja. Nummer 2. Ja, jeg bliver bare nødt til at spise mere. Nummer 2 det er den, der smager er ved godt. siden af. Og nu skal jeg lige smage den her. Nå. Ja. Jeg tager jeg. Ja, det tror jeg. Så du synes, riddersporten er den dårligste, eller den her over? Ja. Er det rigtigt? Ja. Og ja, kom. Halløj. Så du tager sådan en puben i her? Nej, crap. Nå.
Ja, Det er ikke godt. Nej, ved du hvad, Madsen. Det kan ikke blandes. Nu skal vi vurdere, ikke? Ja, nu skal vi lige vurdere, hvad det er for nogle, vi bedst kan lide. Ja, så når vi smagte dem, hvad for en smager bedst? Jeg synes, det er den her. Og jeg tager mig med et bud. Det er den der budget. Ja, budget. Ja. Jeg siger min etter, den tager jeg herover. Og den tror du Den er... tror jeg er Marbuen. Marbu. Yes, den tror jeg. Så min toer, Ja, den hvad ligger er den? herover. Som jeg tror er guld. Guldbarn. Ja. Guldbar. Guldbarn. Ja. Og det er også min toer. Og jeg tror også, det er guldbarn. Og min træer, det er så den, jeg tror, som er Marbu. Den, som var min etter. Ja. Ja. Min træer, det er den, som jeg vil tro er Riddersporten. Jeg tror, min pup, det er Riddersporten. Ja. Og der vil jeg sige, din etter er min pup. Og det er så den, jeg vil våge for at stå til budgetten. Den kan jeg ikke særlig godt lide. Er I klar? Nu må vi se engang. Nu kigger vi lige. Stop, hvad for Nej, noget? hvem har fået flest point? Vi kan bare... Den har fået flest point. Nej, de har den der. Ja, den har fået flest. Vores Okay, den er I tror klar? der Riddersport. Der står Rita. Riddersport. Rita. Det var... Og det er den næste. Det Det var er Riddersport. den der. Det er den der. Næste, det er den. Der var din etter og min pup. Budget. Budget. Det er budget. Kan du bedst lide budget? Tror jeg. Det var dejligt. Budget eller guldbar. Ja, og så står de jo lidt lige min etter og din. Vi tager dem her. Den her år, som vi troede, det var Den troede vi var... guldbarn, ikke? Nej. Guldbarn. Jo, den troede, det var guldbarn. Guldbar. Den har jeg også. Toms. Hvad er Det er Toms guldbarn. Okay. Det er dem, der laver. Og så den, som jeg havde som etter, og du havde som træer. Ta-ta-ta. Det var Marbu. Marbu. Bum. Dejligt. Stor forskel, hva'? Jeg tager den her, den vil jeg helst. Jeg er faktisk overraskende stor forskel. Altså, det var helt enormt. Har vi ikke stor at spise? Specielt på Riddersporten. Den smager meget anderledes. Må jeg sige. I den stallen luft. En lille bitte sand, så var nem at klette, så er det bare luft. Luft? Skal du da? Ja, på lidt smag. Luft? Jeg synes bare, det er en dårlig chokolade. Men det skal være. I behøver ikke at stille os ud. Nej. Nå, men tak for den her. Nej, det var faktisk guldbar, der var noget. Nå. Fedt. Tak for den her. Nu smager test. Hej igen. Mor, vil du helst den anden?